Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag har vi simpelthen rundet 60 subs, og det er mega fedt. Og derfor skal vi selvfølgelig lave en 50 subs special. Så hvorfor skulle man ikke gøre det? Det har jeg også lovet jer i mine andre videoer, at vi skulle. Så ja, vi skal simpelthen lave 7 ting, I ikke vidste om mig. Ja, lad os bare komme i gang. Okay, den første ting, det er min livret. Ja, det er selvfølgelig, det er faktisk ret mærkeligt, fordi jeg kan ikke engang lide kartofler, men der er kartofler i min livret. Det synes jeg selv er meget, meget mærkeligt. Men det er simpelthen brun sovs og hakkebøffer og kartofler. Det er min livret. Min nummer 2 ting er min yndlingsis. Min yndlingsis, det er sådan en gul, der hedder en københavnerstang eller lynis. Jeg aner ikke helt, hvad den hedder. Men der er sådan noget hvidt vanilje inde i, som jeg rigtig, rigtig godt kan lide. Og det der gul udenpå, det kan jeg også rigtig godt lide. Men der er også sådan en grøn af dem. Men der synes jeg ikke, det smager nær så godt. Fordi der grønne smager sådan på en måde parfume. Det smager meget mærkeligt. Nå, klip 3. Og så nummer 3 ting. Jeg kan ikke finde ud af at lave det ordentligt sidst. Nej, det er 4. Det er 3. Jeg kan ikke tage den her op, uden mens jeg tager lillefingeren op. Så jeg er nødt til at holde den, før jeg kan tage den op. Jeg gør sådan her. Kig. Ej, det kan jeg ikke. Virkelig vide. Men nummer 3, det er min yndlings-Pokémon. Ja, min yndlings-Pokémon, det er simpelthen Mega Black Charizard. Det er en Charizard bare i udvikling, og så er en Mega Black. Det er min yndlings-Pokémon, og en af mine yndlings-Pokémon, den er altså oppe i kanalbilledet, så her er den. Jeg kommer til at skrive en af mine, dette er en af mine Pokémons. Jeg kommer ikke til at skrive, det der er en af mine yndlings-Pokémon, men det er mig selv, der har tegnet den her. Det er simpelthen Charizard. Så ja. Så 4. Og nummer 4, undskyld. Det glemte jeg lige. Det er simpelthen mit yndlingsmærke. Altså sådan fra Adidas eller noget, eller andet. Sådan en mærke for trøjer og sådan noget. Der er ligesom ikke noget mærke på den her mærkelige trøje. Ja. Nej, det er der ikke. Kan I godt se. Men nu er mærket, jeg kan ikke se det. Jeg kan ikke se det. Altså, jeg tror, hvis I kan se det, nå. Men, så, mit yndlingsmærke, det er simpelthen Nike. Men, jeg kan godt lide Adidas bukserne. Bukserne, som de laver. Det kan jeg rigtig godt lide. Derfor jeg har mange gange dem på. Og min sko, det er simpelthen Nike på. Selvom jeg ved godt, de er lidt slidt. Så er det Nike. Ja. Og selvom mine fodboldstøvler i den her, hvor vi viser fodboldstøvler, der kan det godt være, at fodboldstøvlerne er Adidas, men det var fordi, at vi kunne ikke rigtig finde nogle ordentlige, gode fodboldstøvler inde i Nike-butikken. Så vi fandt faktisk nogle i Adidas-butikken. Det var derfor, vi tog dem. Så ja, 5. Og nummer 5. Mit yndlingsspil. Mit yndlingsspil, det er simpelthen et spil, man kun kan spille på computer. Jeg ved ikke, om man kan spille på iPad. Det har jeg aldrig prøvet. Men det er simpelthen et spil, der hedder Agaset. Det kan jeg rigtig godt lide.
Så ja, det var mit yndlingsspil. Så er nummer 6. Så. Nej. Nummer 6. Mit yndlingstal. Mit yndlingstal, det er simpelthen nummer 9. Selvom jeg er 8 år. Men jeg kan rigtig godt lide nummer 9. Jeg aner ikke engang hvorfor. Men de må undskylde, der er sådan lidt lyd i baggrunden, men det er simpelthen min mor var der i gang med at vaske op og alt muligt. Fordi vi kan ikke rigtig få dem til at være stille. Så nederen. Helt ærligt. Nå. Så ja. Nummer 7. Det sidste. Det var nummer 8. Og nummer 7. Nej. Sådan der. Nummer 7. Det er min yndlingsfarve. Min yndlingsfarve, det er simpelthen grøn. Jeg kan rigtig godt lide grøn. Selvom jeg næsten har helt gul tøj. Prøv at se. Gul. Så gul trøje. Men ikke gul strømper. Det er sådan nogle militære nogle. Men heller ikke gult hoved. Heller ikke gul arm. Okay. Gul arm. Og heller ikke gule ben indeni her. Så ja. Det var så den video for i dag. Håber jeg rigtig godt kunne lide den. Husk at smide en like, hvis I godt kunne lide den. Tommelfingerkrig. Au. Der var en til højre. Det er fordi jeg bedst kan lide højre. Nå. Men så ses vi bare.